Mikael, hvorfor skal man tage til oure? Man skal tage til oure, fordi vi her på stedet formår at forene sjæl og krop, for nu at sige det på den gode gammeldags måde. Der bliver fyldt på kroppen med sport, med kreativ teater, med performance, med oplevelser, men man slipper ikke for at få noget helt ind i hovedet samtidig, så man bliver klogere i processen. Den forening, det er det, vi kan, og det er det, der er helt specielt med stedet her. Det lyder sgu godt.